gerne spørge dig, hvad synes du om, at Palads muligvis bliver nedrevet? Jamen, jeg synes, det er rigtig trist. Jeg har boet i København siden 1982 og kommet derinde og set rigtig mange film, og jeg tror også, og jeg ved også, at det er en historisk bygning. Jeg synes, det er trist, og jeg mener godt, at vi kan være en moderne by, uden at vi går over jo alle vores gamle bygninger ned. Og den her plads, synes jeg også er unik. Det er en god blanding af moderne by og nyere bygninger. Jeg synes jo, den her bagved kan jeg rigtig godt lide, og den har jeg ikke noget mod af dig. Men jeg synes, det er ærgerligt, hvis det kun er sådan noget. Hvad tænker du, at du skulle bidrage med til, at Palads ikke blev nedrevet? Jamen, jeg skriver jo på Facebook, da jeg har været op, skriver jeg lidt omkring, hvad jeg mener. Og så tror jeg også på, at vi er jo et demokratisk samfund, at der måske er nogen andre end bare kapitalen, der også vil lytte, så de også vil lytte til os. Det håber jeg. Så altså, jeg kan næsten ikke gøre så meget mere, end at prøve at præge debatten omkring det. Altså, det tror jeg. Omkring nedrivning af Palads, hvad synes I om det? Det muligvis bliver nedrevet. Jeg er personligt meget imod det. Ja. Jeg har altid elsket Palads, og er der meget jævnligt. Ja, jeg synes, det er forfærdeligt på alle måder. Jeg synes, at vi prøver efterhånden at bygge så mange nye ting op, at vi glemmer, hvad København egentlig er. Det er så mange gamle bygninger, som er smukke og unikke, som aldrig nogensinde kommer til at være som store byer rundt omkring i resten af verden. Fordi vi har nogle andre værdier i Danmark, som bare gør, at det ikke er det samme. Og det gør, at folk har lyst til at tage hertil. Café, eller så lige præcis Palads, som er den mest ikoniske bygning nok. Ja, absolut. Derudover så er det også vores gamle hovedbanegård. Det giver ingen mening at rive noget, som har så meget at gøre med København ned, og det har det i hvert fald for mig. Så. Ja. Hvad tænker I, at I kunne gøre for at stoppe, at den muligvis bliver revet ned? Det ved jeg ikke. Nogle underskrifter, man kan indsamle, eller støtte op i fællesskab. På en eller anden måde. Gå sammen. Ja.